Man har tjent nok penge, når man går ud og købe lige hvad der passer ind. Dufter bare rigdom, synes jeg. Her bor jeg. Min økonomiske mål. Yeah. Sådan plus minus 100 millioner eller sådan noget. Ah! Fucking fedt. Jeg vil beskrive mit liv som glamourøs. Se P3's De Dyre Drenge. I believe myself, I'm the very best in Denmark. Lige nu på DRTV. Hvis jeg var en madvar, så ville jeg være en stykke kobekød. Det er det dyreste kød, man kan få.